Troels Kløver, 45 minutter i benen, og første træningskamp gennemført. Hvordan var det? Jamen, man skal altid lige i gang her til den første kamp, og så i dag i frostvejr og det hele, så synes jeg, omstændighederne taget i betragtning, så synes jeg, det var super fint. Der var mange, der fik minutter i benene, og vi kom i gang. Og dig selv, din opstart her, og din første kamp i 2021. Hvordan var den? Jamen, lidt i samme stil. Altså, der er lige noget rust, der skal bankes af, noget julemad, der skal ud af kroppen, og så videre. Vi skal i gang på ny, og jeg synes, det har set godt ud her de første dage. Og jeg synes i dag også, at vi får bygget videre på formen, og folk, de begynder stille og roligt at finde det tempo, der skal spilles i. Så det var fint. Kampen vinder 1-1. Det er jo selvfølgelig udmærket i første træningskamp, hvor man skal i gang. Succeskriteriet i dag, hvad var det for dig? Jamen, inden kampen snakkede vi egentlig bare om, at vi skulle have nogle meter i benene, og vi skulle ind og mærke tempoet, og få noget kold luft i lungerne, og så forhåbentlig komme herfra uden så mange skader, og at der er en masse nye spillere, en masse unge spillere, der fik noget spilletid. Det var også sindssygt godt. Jeg synes, det var spændende at se mange af de unge gutter, der kom ind i dag og gjorde det rigtig godt. Så alt i alt super fint.